Vi skal prøve at lave en nedbøjningsberegning af en klipbjælke. Og så fortæller jeg lige lidt om, hvordan man egentlig installerer programmet her. I går ud på fronter, ind under almen matematik, og så går I ned under værktøjer for fysik, og derinde under, der klikker man på det her Finwood-program. Så registrerer man sig ved hjælp af registrering herinde. Der taster man sin brugernavn og profil ind. Og når man har gjort det, så kan man gå ind og downloade programmet. Softwaren, den kan installeres hernede fra, hvor man trykker på download. Og når man så har downloadet programmet, så installerer man programmet. Og derfra kommer der en kode, som man så går tilbage til den her hjemmeside og taster ind. Og når man så trykker send, så får man så et password, som kan bruges inde i programmet. Og så sætter man det ind i programmet, og så skulle det virke. Så næste gang, man starter programmet op, er man fri for det selvfølgelig. Hvor lang tid det virker, det ved jeg ikke. Jeg ved i hvert fald, at det er nok et halvt år, før man bliver opdateret. Men der kan også ske nogle ændringer med hensyn til beregningerne. Det her, de her beregninger, det er efter dansk standard. Og efter Eurocodes, det skulle jo passe. Jeg vil gerne lave en beregning af en bjælke, og det er en tagbjælke. Det er godt nok en kipbjælke, og det her, det er bjælkespær, men det går nok alligevel. Så jeg starter med at vælge op en tagkonstruktion. Og så skal jeg beskrive den konstruktion, jeg har. Det gør jeg ved at gå ind under beskrive konstruktionen som det første. Herinde kan man sætte antallet af understøtninger. Og der er i det her tilfælde to understøtninger ved den klipbjælke. Man kan også sætte hældningen. Og i det her tilfælde er den 0 grader, så den sætter jeg til 0. Belastningsbredden, den har jeg regnet mig frem til. Det svarer til, da klipbjælken typisk bærer halvdelen af taget. Så fandt jeg ud af, at selve belastningsbredden, i og med at taghældningen var 45 grader, selve bredden på bygningen, den var 8 meter, så kunne jeg tage selve de her 8 meter, og divide den med cosinus til 45, og så divide den med 2 igen, så har jeg faktisk belastningsbredden for hele taget, og det giver faktisk 11,3 meter. Så jeg taster, det skal sættes ind i millimeter, så det er 11.300. Højden af tagbjælken, der sætter jeg den til ingen fast højde. Type af profil, det kan være finjoist, det kan også bare være rektangulær. Så jeg vælger rektangulær her, fordi det jeg regner med, det er en limtræsbjælke, jeg skal bruge. Så er der vederlaget, som tastes ind her. Jamen, det vil nok være mindst lige så bredt, som selve kipbjælken er. Og hvis jeg vælger en kipbjælke på 160 mm i bredden, som til at starte med, jamen, så skal denne her nok være 160 også. Om der er noget udhæng? Nej, det er der ikke, men det kunne der godt være. Det har som regel en gunstig virkning, fordi hvis man går ud og også klemmer lidt ned der, så vil bjælken typisk vippe en lille smule op. Men ingen yderligere her, og så siger man OK til det. Der skal stå 10.000, det er du fuldstændig ret i. Skal der det? Er det ikke halv af 11.300? Nej, det var her. De 11.300 skal stå hernede. Det er belastningsbredden. Ja. Men selve længden på min bjælke, den er 10.000. Den skal stå her. Okay. Sådan der. Og så tjekker man lige op. Der står 10.000 her. Vederlaget herover og herover den er 160. Så kan jeg sætte huller i. Det kunne godt være, at man måske har brug for huller i. Det har jeg ikke i det her tilfælde, men i gulvbjælker og andre ting, der kan man prøve at sætte huller i, og så kan man regne på det. Hvis de ellers er placeret midt i bjælken, har det som regel ikke den store betydning. Jeg prøvede at sætte huller i gennemhullet i en bjælk fuldstændig, så tæt jeg nu kunne få lov at lægge de her huller. Det havde ingen betydning for beregning. Og det er fordi, styrken ligger altså ude i de yderste fiber igen i midten. Så man skal selvfølgelig ikke placere et hul ude. Så kigger vi lidt på, hvad det er for noget. Egenlasten. Den står til 60 kN per kvadratmeter. Snelasten til 80. Og det er ikke helt korrekt, de her oplysninger, jeg har her. Så jeg må ændre lidt på dem. Så jeg kan gå ind og se editere. Jeg skal lige stå på en af lasterne. Alle lasterne kommer op her. Igen kan vi se, at vi godt nok ikke ændre de her ting, der står heroppe. Men vi har en egen last. Den var ikke på 0,6, men den var på 1. Så vi taster bare 1 ind. Og egenlæst udhæng, det er ligegyldigt, da vi ikke har noget udhæng. Så der er snelasten, den er typisk 1. Så der er en formfaktor, sådan så snelasten, den vil være en lille smule anderledes. Den formfaktor, i og med at jeg har en taghældning på 45 grader, så vil den jo ikke være som en flat tag. Så den vil være lavere. Lige præcis, hvad den vil være, den har jeg i det Excel-ark. Så går jeg ned under snelast. Og der har jeg lavet det her beregning, så det er nemmere at gå ind og så bare sætte denne her til 45 grader, og så kan jeg se formfaktoren hernede, den er 0,4. Jeg kunne også have gået herind og så set 45 grader, og så går jeg op og havner cirka midt i her, og så vil den være
2, 4, 6, 8, så der vil man også kunne se, at den er 0,4. Man kunne også regne det ud ved hjælp af den formel, der står her. Så hvis jeg sætter 45 grader ind her, så trækker jeg 45 for 60, og det giver 15. Og 15 divideret med 30, det giver en halv, og 0,8 divideret, eller gang med en halv, 0,4. I alle de tilfælde giver det det samme. Så jeg kan gå ind og så sætte den faktor, der er formfaktor, den er 0,4. Nu kan jeg se, der står punktum, og nu skriver jeg komma her. Det er lidt svært måske at se, men nu prøver jeg bare med komma her. Så må vi se, om den holder, ellers skulle der måske sættes punktum ind. Jeg regner ikke med vind, så derfor sætter jeg den til 0, og siger OK. Så vil jeg nu se, at egenlasten den har jeg her, og snelasten har jeg der. Og nu er jeg sådan set færdig, så går jeg hen under beregn. Og så går jeg op til, hvad skal jeg finde her? Jeg skal finde limtræ, det hedder glulam. Og 28C, det er styrkeklassen. Så den vælger jeg en 28C, og så har jeg et profil her, og så går jeg ind og finder nærmest egnet fra start. Så får jeg så, som I kan se her, en, der er 215 bred og 855 i højden. Så det er typisk vederlaget, så jeg prøver lige at ændre på vederlaget herovre. Det har jeg nemlig ikke regnet på herovre. Så jeg går ind under modellen, og så beskriver her, og så ændrer jeg vederlaget til. Nu kan man så sige, hvor lang er det her, denne her søjlen, og hvordan kommer det til at se ud. Ja, hvis jeg nu prøver at ændre denne her til 300, og til 300. Så kan I se, nu står der vederlags, der står kun 55%, fordi jeg har ændret det til 300. Hvis jeg tager 165 gange 900 og kigger på det her, så står der stivhedsanalyse. Det er nedbøjningen. Nedbøjningen vil bøje 25,2 mm ned. Den må kun bøje 25 mm ned. De der 0,2, det er nok til, at den skriver 101%. Så den er meget, meget, meget tæt på faktisk at kunne holde den, der er 165 gange 900. Så når man har fundet sin bjælke, der kan holde, så kan man altså gå ind og sige, jamen jeg vil måske vælge at se, hvad sker der, hvis jeg er 190. 900, den holder også. 855, den holder ikke. Så vi skal altså op i den størrelseorden her, hvor vi har det største problem. Jamen det er faktisk ved stivheden. Det er ved nedbøjningen. Så for at overholde den her nedbøjningskriterie på de 25 mm her, nu bøjer jeg den her 22 mm ned, kan jeg se, så skal jeg altså op i en størrelse 190 gange 900. Hvis jeg går ind og kigger ekstra resultater, herinde der kan man se moment. Hvilket moment der er i enheden kilonewtonmeter. Og hvis jeg går ind og så ser de tal, der ligger her, så er det sådan en nedbøjningskurve over. Vi kan se det. Vi kigger lige på udbøjningen. Det er denne her. Så får vi, hvordan bjælken bøjer ud. Selvfølgelig også stærkt overdrevet, men vi har faktisk 22,034 ekstra resultat udskriv. Så kan jeg gå ind og aflæse nogle af de her. Man kan selvfølgelig taste firma ind. Man kan se, hvad det er. Tagbjælke, det er glulam. Der er størrelsen af den. Anvendelsesklasse 2 og konsekvensklasse 1. Det har vi været lidt inde på, i hvert fald inde i nogle af de videoer, vi har noget at gøre med. Så almindelig boligbyggeri og bygninger op til, der er mindre end 12 meter op til den sidste etage, øverste etage. Så er det konsekvensklasse 2, vi ligger under. Og anvendelsesklasse 2, det har noget at gøre med, det er fugt eller hvor fugtigt der er. Og når det ligger inde beskyttet under taget, jamen så kan det være anvendelsesklasse 2. Spændvidden den er 10.000, vederlag er 300. E-middel, det er den vi har her, og E05, det er elasticitetsmoduler, der kan I se 12.000. Og så hvis man går herned, så kan man se nedbøjning ved snelast, vindlast osv. Hvis vi har snelasten, så er det en 400-del, og den regner både for egen last og snelast, og laver en kombination af det. Og så kan man printe sådan en udskrift ud her, vis udskrift. Så får man en udskrift, det her. Så man kan relativt nemt gå ind og så finde ud af, hvad en bjælker skal være. Det var en tagbjælke. Tag lige en mere. En gulvbjælke. Der tager jeg lidt udgangspunkt i min tegning. Og så siger jeg, at jeg har nogle gulvbjælker, der ligger her. Dem kunne jeg da godt tænke mig at vide, hvilken dimension de skal være. Der kan vi se, at den længste bjælke, gulvbjælke, jeg har, det er den, der ligger her. Den der er næsten lige så lang, men ikke helt. Så jeg tager udgangspunkt i den længste gulvbjælke, den er altså 4,155. Og så hopper jeg ind i programmet her, vælger mig en gulvbjælke her, beskriver konstruktionen. Jeg har to understøtninger. Længden er 4,155. Vederlaget, de er 51 brede, så man kan sige, at den mindste vederlagsbredde ved det her
plus det stål, den lægger af på, i hvert fald 51. Ikke? Sådan her. Belastningsbredden, der skal jeg ind og kigge på bjælken. Jeg tror, de ligger, ja, det kan jeg se her, næsten 600. Jeg har fået det rettet en lille smule til, fordi de ligger, så de ligger 575. De her nede ligger 600, så de ligger en lille smule bredere, men det har ikke de 25, det ændrer ikke meget på det. Der er længden, der har en størst betydning. Så min belastningsbredde er 575, og den sætter jeg så ind her. 575. OK til det her. Så går jeg ind og sætter laster ind, og i min last, forskellige laster, jeg har her, der har jeg en egen last, og egen lasten, det her har jeg faktisk lavet en beregning af, tror jeg nok, let etageadskillelse, der ligger her. Det er måske ikke lige denne her, men jeg bruger bare den. 0, det er cirka 0,8 kN. Så jeg ændrer den der egen last til 0,8. Så er der skillevægge, den lader vi bibeholde til 0,5. Så er der nyttelasten fra bolig, jeg ved ikke, om der står bolig herinde, det gør der ikke, men den er 1,5. Typekategori bevægelig, lastkategori A. Og mobilitet, den står bare til 100. Så denne her bliver en lille smule ændret, ellers så står det resten, som det er, så går jeg ind under beregn. Og så kan jeg vælge forskelligt, det er ikke sådan en I-profil, jeg vil vælge. Så jeg vil gå ind og vælge ind. Ja, jeg skal lige ændre den en gang. Rektangulær. Og jeg vælger det, der hedder heroppe Kerto S på kant. Så går jeg ned og vælger et profil her, eller jeg går ind og så siger, find nærmest egnet for start. Og så kan jeg se, at jeg får en, der er 39 gange 300. Det vil jeg ikke have. Jeg sagde, at jeg vil have 51 gange 260. Og den holder. Og så kan jeg jo se, kunne den holde, hvis jeg for eksempel tager en lærervare 45 gange 260. Det kunne den faktisk godt. Vederlaget, det står kun på 32, så det kunne jeg sagtens ændre på. Så hvis jeg lige går hen og så siger, om den står, sætter jeg til 45. Sådan der, OK. Går hen og kigger på beregningsresultatet, så kan se det her. Så jeg kunne godt vælge en, der hedder 45 gange 260. Nedbøjningen ligger på 97%, så der er ikke ret meget at give af. Og hvis jeg gerne ville have en, der var, jeg vil gerne længere ned, hvis det kunne lade sig gøre. Jamen så, hvis jeg skal have lærervarer, så kan jeg i hvert fald ikke have det, så må det være uden for lærervarer. Og så siger, så kan jeg gå og se, hvad der sker. Hvis jeg går op i 75 i bredden, går op i noget bredere. Og så siger jeg, okay, det må være bredere, men den må ikke være højere end 240. Så vil det også kunne lade sig gøre. Og 225 vil også kunne lade sig gøre. 220 også. 200 ikke. Så hvis man vil gå på kompromis med højden, sige med højden, vil jeg gerne have så langt ned som muligt, så kan man altså bruge programmet her ligesom til at prøve sig lidt frem og vælge noget andet, og så kan man se, hvad der virker. Så på den måde, nu giver det jo godt nok ingen lærervarer, men så må jeg jo betale mig fra det.